Men er vi klar til at vinde? Ja, hvor fedt. Indtil videre, så er de der ret ringe i opvarmning. Ja. Det er lidt godt at argumentere for. Hvad er din argumentation så? Ja, de har ikke skudt nogen endnu. Argumenter. Vi har ikke set nogen. Hov for satan, sorry. Jeg står lige i køkkenet og kører her. Let's make this Reyes rain. Der er bare ikke nogen. Jo, de kommer sikkert med. Sikkert med, sikkert med, sikkert med. Se når vi starter. Jeg starter. Er det nogen AFK eller noget lidt af? Ja, er vi startet. Jeg tager AFK. Så sådan, jeg står lige der. Der er en, der er to, så ikke? Det er bare for tage ned. Jeg står sgu lige og gerne her fik salt muligt sammen ud i køkkenet. Det er det, jeg gør. Nu starter vi bare CT, så har vi bare tørt. Skub! Du går hen og finder ham, der er tørt. Move it! Move it! Okay, jeg har et bomb om tech. Det er ikke været så. Mike, køber du smoke med til CT? Til en re-smoke, så køber jeg så smoke af CT fra... Og kom noget tryk for helvede, altså. Hvad køber jeg? Skal vi køre B? Hvad skal jeg købe? Den skal vi ikke sække midt? Det kan vi også. Nej, kan vi ikke bare sække midt, den virker? Ind igennem midten. Uden at skyde vinduerne. Vi kører ind igennem midten fra sikkert midt af. Så får vi en eller to der, så bliver vi der. Så kører vi, fortsætter bare W bund direkte ind igennem CT spawn og ind på B. Direkt. Så bliver du lang eller hvad? Ja, vi skal lang. Nej. Ja. Jeg skal måle kort. Flash en lang. To lang, to lang. To lang. En med mod. Dyb lang. Går mod af sig. Kom CT, kom CT, kom CT. Ringet. Jeg er snakket bagfra. Ja, han går nok banan. En lidt. Ja, han er banan. Hold sgu da kæft, fyr. Det der havde voldsomt om ham. OHP altså. Jamen, altså, for at købe en P250, når den også kun giver 11 i en. Ja, hvorfor? Fik et bombplan. Skal ikke bare sække med igen? Sække med op i apps. Hurtigt. Stækker B. Det tror jeg ikke. Jo, vi stækker B. Hvis vi ikke skyder nogen roder og alt det der, vi bare løber nu. Det er der så mange, der gør. Jeg kan heller ikke. Der er i hvert fald mange, der var 3 B. Bare fyr for satan. Jeg flasher ud. Det gør jeg ikke. Jeg er død. Mål bag langt. En bag fra midten. En igen. På side. Okay, han er slidt. Nice. Jeg er midten. Kommer ind midten nu. Nice. Flasher lang. La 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 la. Er I en der vil opgradere eller hvad? Altså jeg synes ikke vi skal op i gangen, fordi de har en stol.
Ja. Jeg prøver også, om jeg kan flippe op på B. Lad os bare lige afvente her, måske. Fordi jeg bruger deres lort, så kan jeg flash op på B. Jeg kommer lynhurtigt op på den her. Jeg kan flash op. Flash nu. Den er på hjørnet. Der er en sandbags. Nice. Så på side. Side kommer nu. Side. Nakker. Han er en på side. Okay, kom her, kom her. Afsted. Så vil vi se nu. Han er en træer. En træer, en newbox. Jeg ser ham newbox. Og en bagfra, han er bagfra, bagfra, bagfra. Nice. CT, det skal man ikke have brugt. Der er to. En CT, ja. Jeg snukker CT. Og helt banan. Ikke banan. Så bare de ikke booster. Hej. Var det ikke decoy, Jenny? Ja, jeg er så hitter. Nice. Booster. Åh, oh, så altså, hvordan blokker I mig på den måde, der var ikke? Kommer jeg ikke til dig nu? Ja. Hvor er det sygt, at den pusher igennem den, mand. Ja, det er også for dårligt, vi holder den. Altså, med også mener jeg mig. Det er fint. Ja, ja, det er godt spillet. Jeg, jeg måler briller. Gør det, gør det. Ligger fækken hernede. Måler bare bananen. Ja. Smukker den bare close. God molly. Jeg kan godt komme ind i apps. Der sidder ikke nogen sandbags den her gang. Hvad? Jamen det gør ikke, der er ikke nogen sandbags den her gang. Der står med skyde. Throw in a flashbang! Throw in a smoke! Jeg flasher der lige ind, Ralle, så kan vi se, om der er noget. Ja, han død. Nice. En, der er CT. Okay. Ej, det gør han ikke. Det er som cirka, han gjorde med mig. Der er to på B, to på B. Fuck, han er syg om der, mand. Ja, han er sindssyg. Det er fast han langt. Har AK nu. Ja. Shit, han er ude. Vi kan slås om det. Smoke arch, måske. En midt. Og midt. Midt nu. Ja. Og lip. Lip, tror jeg. Nice. Lip, lip, lip. En lip. Jeg tror måske to er lip. Ikke sikkert. Jeg er molotov, jeg er molotov. Jeg er to molos. Lip en. Midt. Nice. Sidste kom hårdt. Jeg har ikke rørt ham. Godt spillet, dreng. Der er ikke nogen, der mangler. Jeg mangler ikke. Okay, jeg smider den her. Vi kan sgu ikke rigtig være med, Rasmus. Nej, det kan ikke på den her her, mand. Nej, de er sgu gode. Gør mig den mål og banan der igen. Det er sgu en holdindsats, det her. Det er gange, han pusher. Jeg har så bare trukket sig tilbage i side. Så rammer du ikke noget. En CT, en side. En mod lang, ja. C
ser ingenting mod lange. Altså for smukke lange, så mulle pit. Køn sammen. Jeg har ikke noget til tilbage. Trukket side. Træk tilbage. Han har ramt side. Nice. Pit. Pit 1. Dobbelt mål og pit nu. Det lyder til, at der er en mål lang, ja. En mål lang, ja. Jeg kan se noget. Hvor måles. Vi skal skulle spille med dem, Rasmus, i stedet for... Ja, ja. Det er den eneste måde, vi kan vinde derpå. Vi bliver nødt til at have en, der holder bananen. Hvad siger du ud, da? Jeg bliver nødt til at holde bananen. Skal jeg ikke bare prøve at gå bananen alene, og så give på arbejdet på A, eller hvad? Det kan vi godt ikke også bare spille close, men jeg går op. Så har jeg en fast start. Boiler, en boiler. Han satte mig hurtigt ham der, er du sygt. Det er til, hvis han er ude, så jeg ved. Ud på bananen, ud på bananen. Lad os se nu. Nå, beat. Nice. Jeg har en smuk til CT. Lad os vente. CT. Vent ham med scouten. Ham med scouten, hvis han først kommer, så er vi færdige. Coffin scene nu, coffin scene. Hold mig bare, jeg skal have en også. Ja. Hold op. Jo, jeg har ramt ham to gange, hvad fuck? Det er fint, jeg fanger ham op på bananen nu. En er klar til at flaske af mig. På bananen, eller hvad? Ja, jeg har ikke på bananen, jeg har ikke på flash. Bare kan spamme, så jeg bliver ved. En boiler. Der er stadigvæk sindssygt. En boiler. Nice. Sindssygt. God entry. Kør. Jeg står træet. Fuck, men. Ja. Kom og se til nu, holder. Jeg er helt okay. Jeg tror, du second. Jeg ser nok kom. Når du er helt dernede, fuck. Nå, koffer du snart. Mikkel, kan du ikke trække op i hjælp? Jo, jeg kommer. Det er dybt. Trækker. Der går vejen. Ja, der er Nino. Godt spiller. Okay. Du har ikke meget HP, de har dem nu. Kan jeg få den lækkert? Ja, sådan er det ikke mange. Hvad er det der for noget? Det er noget tilbage i folkeskolen. Nå, okay. Spasser. Flash. Sindssygt. Det var ham der plejer at være sindssygt skabt. Jeg smukker to gange. Okay, prøv at gutter, jeg smukker langt nu, og så kører jeg op kort. Jeg sparer lige mere ud her. Kom, skal vi, ja. Øjeblik, lige øjeblik. Jeg skal lige vente på der, og jeg må ikke... Nå, der flasher nu, vent lige. Jeg flasher mod korten, I skal kort. Nu, flasher nu, springer 1, 2, 3 nu. Blå. Og så blå her til pack. Graveyard ene. Stadig ved graveyard. Nice graveyard. Jeg kommer langt nu. Motor. Der er en B også. Ah! Kan jeg komme ud med bomben eller hvad? Lang nu. Flashbang!
lang, tror jeg. Du skal længere væk end det der også, man sidder for. Ja. Pas på bananen. Get ready, get ready! Hvad er de bare for? Ja, han er en AV graveyard i hvert fald. Ja, så har de Smash jer banan. Hvor mange overlevede sidste runde? 3 2 2 Der var kun 2. Spænd en utility på B, så kører vi derop efter. Lorte smoke, det der rally, den rammer ikke en skid. Nå for helvede, mand. Der er nok en CT. Kan jeg prøve, hvem jeg går frem? Når I er helt inde? Eller hvad? Ah, nej, der kører en CT. Ja, han sidder CT, holder han ramt med AK. Hallo B. Flash ud, der er minimum 2 nu. En helt frem CT. Jeg er klar til at køre tilbage på A. Kommer flere nu. Ja, bare blive svag. Blive svag. Ja, ja, ja. Åh, oh, sad du! En koblings. Jeg tror, de er reduceret, så kommer de for langt her. Åh, skidt. Jeg er ikke det. Kommer de for langt her de sidste. Ja, så langt nu, langt nu. Bare gem dig, dude. Hvis du kan. Så er det kort, Mike. De er midt her lang. En lang nu, lip. En kort. To. To kort. Tag en lang. Ah, kort pusher frem der. En mere. Kort sigt, du har selv sagt. Oh my god! Det er sgu den ene kort! Hvad så er det engang kit? Nøj. Lad os få os op her. Vi smider en. Mike. Hvad? Jeg har en 10-1. Ja. Det er blevet. Jeg vil bare lave den på dig. Let's go. Vi er klar til at flere. Jeg har ikke noget til. Jeg kører bare med op. Der er to, der har forribt mig. Godt. De roterer nok en fra A over til B, så de spiller 2-2. Så I kan sagtens komme op på langt, den er åben. En der pusher apps, død. Okay, tænk jer om. 3 mod 2. Det går bare sammen. I har masser af tid. Der er hold banan push. Okay. Er sikker? 1 minut. Rasmus han har 2 HP. Altså jeg synes I skal køre langt. For at være ærlig, for ham på A, han står inde på site, eller så er det pæt. Det ville være mærkeligt. Rasmus, din mace er på vej langt. Ja. Kig i corner, der stod han sidst. Newbie, hvad er det? Ja, han er der. Hvad? 30 sek. Masser af tid. Det eneste, jeg kan sidde, det er pit. Eller apps. Ikke kan blive set pit. Det kan svære en apps. Hey, det er greater. Smoke! Smoke! Bloodbag! Oh, han er banan. Han er banan sidste. Rasmus, du skal nå et stykke væk med den der. Den sture grønne.
som man kalder den. Det kan jo. Fik der da, jeg var til FDF samling sidst. Jeg hjælper med dig. Det er stabil, dog. Godt spiller. Godt spiller. Godt, drengene. En, der kan smide nærkår. Ja, godt spiller. Tak skal du have. Og vi smider den der hævelse. Nå, det kan jeg. Jeg kan det svært. Jeg har ikke det nærkår. Godt, det er bare for tøst. Men drengen, så mener jeg dig, Mike. Flash er helt sammen. Jeg smukker... Jeg smukker langt, så kan vi kort hurtigt. Jeg kan... No? En død bag. Så må jeg selv være ved. Var det ham? Lad os bare trække, lad os bare køre sammen. Det er lettest for at være det kommer på A. Altså, der er flest muligheder for at komme ind. Jamen, vi er helt nær på B nu, er vi ikke det? Top for sidste. Altså, fuldstændig sover. Du skal ikke miste bump. Ja, kom over til. Det er godt, godt du siger det. Så blot mig helt vejen op, hvad jeg sagde i stedet. Jo, men altså, vi havde et minut, da jeg sagde det, så der var ikke noget, vi kunne skynde os. Har du ikke forsøgt mig? Ja, vi kunne skynde os. Ups! Det er først, det var mig, så du er ikke. Du skal dø af det, før det er noget at sige, Rolle. Det er den styrer røn. Det er dejligt nok, vi har det der, og det du siger. Mike, hvorfor har du fået Mikkels kniv? Og skøbt den. Hva? Ja, sindssygt. Hvor meget har du givet på sådan en gang revpis? 57. Kan jeg få et drop? Mener du det? Ja. Nå. Jesus, stopper. Nu. Jeg lader selv for mig selv på banen. Det er også meget nemmere. Tænk lidt sådan op. Jeg prøver bare ikke at forhold, kan jeg holde. Ja. Close banan, tror jeg. Okay, skyld mig. Det er klart, at jeg kan. Jeg har smukket CT helt nede for. Jeg måler bare CT, men den er væk, bare lige for. Flash ned, tror jeg. Coffins. Stå oven på den der. Jeg kan flash ind. Det er ikke det med smokes. Hops! Inside us! Inside us! Hold kæft! Hops, se! Der er to der! Træk jer! Træk jer! Ja, træk jer! En nede midten, A er fri! Sidste to er B, ja. Vi har våben nu. Så... Nu ser vi, kan få plantet op til gangen. Så ham til Martina. Jeg skal ikke lade Rasmus plot. Han kæft, han gør kun for pointens skyld. Det går nok. Lol. Lol. Det med sig. What the fuck, man. Throw in a flashbang. Sister, sister, sister. Grenade. Jeg ser ikke sagtens sådan, vi har cash næste os. Terrorists win. Jeg ser bare en mand, der er fremme. En, der kan smide. Jeg skal være her. Jeg er her. Rigelig mærke godt nu. Hvor er der andet? Hvor er der andet? Hold da, jeg skal hurtigt midt her. Nej. Jeg er sådan to.
Flashes. Hvad så? Smoker. Nej, der boller på B. Han er overblank. Jeg er ved. Han var der inde i hjørnet, eller hvad? Om han er lip, lip, eller hvad hedder det? Boiler, tror jeg. Træk ind. Sejt. Han er sejt nu. Hvordan kunne han se, at jeg stod der på halssædet? Aner det heller ikke. Lip. Nice. Lip. Lip er okay. Yeah. Smoke! Nåååh, man, hvad er det der? Det er mic smoke. Hælde noget apps. Pas på, På sejlet, på sejlet. Åh, for helvede, det også. Der er også en, Anita. Jeg kom simpelthen for langt ud der. Der er også en. Må ikke prøve at kaste en smoke, før du siger det. Varmen har taget den. Godt, de skal ikke snakke til mig igen. Varmen er. Nu er den anden, der taget. Må du ikke give den der til orange? Oh my god, den kæmper jeg. Ja, jeg kan få et eller andet. Ej, tag dig med den der, forældre. For sat. Nå. Jamen, I er så fucking ringe alle sammen. Ja, jeg er for skyld, det er bare fordi jeg han er kort. Han er kæft. Der er sådan dobbelt smoke om hjem. Der er altid det push up. Så vi smoke langt. Han er på karten, ikke? Du hørte ham. Det er rigtig nok, de pusher apps på et eller andet tidspunkt. Der er en omkring pit. Kan I smoke langt? Jeg kan bruge line inden. Den er smoket for fuck's sake. Throw in a flashbang! Jeg flasher pit, det gælder. Jeg spørger mig nærmest. Han er pit. Jeg er væk. Han er på boksen! Så er det fuck, smider bunden, han er. Prøver vi rundt den snart, det gør. Nå, pistol og så, eller hvad? I det så kan vi det hurtigt. Er det ikke sidste runde? Jo. Jeg smoker CT. Hvad vil lige spille? Det er min standard. B. Tinkerbots. Jeg spiller i hvert fald slag med jer, så overhovedet. Hvad? Jeg kaster to flashes til jer på B. Hvis mod peak. Jeg går med B. Jeg er godt til gang i normalt. Nej. Vi kan bare ikke bygge to værre ben. Det kan vi ikke. Jeg er for tyk, jeg ved godt. No second move. Bare rot. Ja, så vildt. Jeg kan ikke se noget. Der er masser. Kom ind her. Der er to mere. Close tre mere. Close kom med. For sent. Ja, fuck up. Ej, jeg har aldrig været så vild. Hvor er de skud i der? Altså, hvad? Træen. Ja. En banan. Eller badekar. Okay, vi laver lige en bræk her. Køb op. Vi skal købe op her. Og så skal I boost 2 på hvad er det? Pallen på lang, og så en står der i corner, og så en står Victor på, eller Stilkikker på kort. Buckle up, bad guys! Ja? Nej? Ikke nogen B, eller hvad? Jo, det er mig. Jeg spiller B. Og du spiller B alene? Yes. Yes. Hallo. Throwing flashbang. Second mid. Op i apps. Ja, du har... Ja, bare... Skal op på mig. Kommer kort. Det
Det er så sygt. Det er så sygt. Cool, fedt. Okay. The fuck er det, jeg ikke får ham? Miss. Miss. Nice. En mere loks. Ja. Ja. En mere helt nede ved rampen. Jeg lader sjovt alligevel. Jamen, det er to på det. Så er det nu. Tag den lige tiden nok, den der første. Så er det sgu nu. Ja, det er fandme nu. Så Rasmus, nu er du nødt til at vise, hvad du kan. Ja, nu er vi nødt til at samle her. Jeg måler ned dybt, Jesus. Ja. Hvor er jeg klogs? Ja, jeg skal bruge den, Jesus. Har du målet? Ja. Okay, nice. Nate Lux, Nate Lux. Flasher. Det er købt Nate så smadret. Spoiler. Nå, vi er stadig igen. Jeg trækker ind i, jeg synes, jeg kan ikke holde til en Nate. Bare hold bøjler med det. Hva? Bare hold bøjler. Jeg har målet bøjler. I synes, jeg er inde. Okay. Vil du komme ind? Nej. Det er ikke. Der er lige... der... To mere på den ene. Booster Lux. Vil du få en peak med, Mikkel? Så kan jeg en halv, en halv herinde. Så det er, den kommer der. Jeg har ikke mere at skyde med det her. Det er vi døder Babs. Han er sammen godt nok god til at skyde hovedet her. Sidst to er her. Jeg booster dig, Mike. Ja, det behøver du ikke. Deploying flashbang. Sidst er vi. Jeg prøver at gennemføre. Hånd ham fra A, gutter. Throwing flashbang. Jeg spørger, står du ind i bram snart. Stop i hjørnet. Kom ind nu. Jeg har ham. Bare gennem dig. Synk min skud, hvis I ikke får ham. Så gør det. Terrorist win. Ja. Jeg ligger og får en flash, hvor jeg er. Jeg har en AK. Hvor er den der? Jesus. Kan I ikke smukke lidt hurtigt ind, så jeg prøver så ud og flække dine benene? Jeg måler ned dybt, Jesus. I skal ud skyde? Ja, det er jeg prøver. Okay. Stop. Throwing smoke! Throwing fire. Der er ikke noget her. Laying down smoke. Jeg kommer og holder langt. Ja. Jeg trækker den. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Jeg holder bare kort her. Ja, jeg har holdt nok kick apps. Så bare træk tilbage, når det er. Ja. Kom nu midt. Smoke ud for at komme ud kort nu. For at komme ud apps. Wow, kort apps. Det kan godt være helt ud apps, de flasher ud. Bare skal flashe. Lange åben. Close kort. Lange åben, lange åben. Han er for lang også, så kort. Åh, oh, hits. Åh, oh, drenge. Vil du sgu hæve for lang, er du? Ja. Yeah. En i pit. Det er også sygt, jeg ikke fucking rammer ham, mand. AV på sejlet.
ramte ham pæt. Ramte ham pæt, ramte ham pæt. Oh my god, man. Pæt. Nice. Der er en tilbage. Nice. Nice, Holle. Okay. Hvorfor bruger du så ikke bare pistolen? Ja. 4 skyder ham der pæt der. Den der, den spørgsmål. Ja, nå, nå, nå. Kan du smide en AG eller et eller andet? Ja. Vi har bare igen. Tak. Let's have a life. Vi gør bare i sidste uge. Ja, det er det bare her, ikke du? Smoke! Incendiary out! Grenade out! Grenade! Throwing incendiary! Der er en, der tæller på bunden, der. Grenade out! Smoking. Flashbang out. Flashbang. Into the apps. Yep, yep, yep. Keep on grabbing. Nice. Han er bøjler over her i midt. Jeg flasher korten for dig. Nej, nej. Åh, ja, kom med. Korten nu. En død. Og en mere. En mere kort. Jeg kan se dig, når du går ned. Bomb has been planted. Fuck, gør den ned. Deploying flashbang. Okay. Bare typ på at købe den ned, og så bare komme hjælp. Det er så bare ned. Der var sådan noget second. Second, ja. Han er dinget. Det er på banan. Banan. Så boys. Jeg går ned forbi og kaster de her flashes. Er der nogen, der vil prøve at spille B i stedet for mig, eller? Det kan jeg godt, men kan vi lige prøve at gå ud først? Og så kan du skrive til op efter. Are we rushing in? Or are we going sneaky peeky like? Skal vi være 3 B eller 4 B, eller hvad? Nej, 3. Nej, okay. Vi lægger munden. Flashbang! Incendiary! Skyder noget second, Matt. Flashbang out! Der er 2 mere, der fucking døde. Grenade out! Fire in the hole! Okay, jeg har fuldt. Jeg booster dig her, Mike. Eller min. Det var mig ikke til din bog. Apps nu, apps nu. Smukker for at komme ud. En død. Er klar? Ja, ja. Klar til skyden.
Nice, nice. Du kan godt op, okay. De våben rolle, hvis du er der. Ja, nice. Skal man lige prøve at smage den? Jeg har lyst. Ej, spillet. Jeg turde ikke. Den er god. Ja, men jeg turde ikke. Jeg bare... Hvor pik. To helt og to halvt, altså. Jeg muller langt. Let's go! Jeg smoker dybt, så... Nå. Okay. Det er bare mod kort, det kan også være start. Throwing fire! Hold ikke. Throwing fire! Laying down smoke. Right clear. Yeah, hit. Yeah, hit. Grenade. Oh, fire in the hole. Smoking. Grenade out. Jeg er ikke interesseret. De er bare pistoler. Throwing flashbang. Throwing a grenade. Oi. Nice. Tak. Deploying smoke shield. Tak, tak. Det er bare i orden. Jeg kan sige, det er i orden. Det er der jo. Smoke! Forhælder, forhælder, forhælder. En ud af Babs. Grenade out! En Mavs. Throwing flashbang! Fælger bananen der ren. Forhælder, nice. Sidste op. Counter-terrorist win! Basic hate, altså. Du skulle have den af, gør han. Mikkel, lad os, som vi nader hurtigt, eller flasher hurtigt op, så kan vi bare lægge en bande. Time to move. Vi kan også prøve, at vi kaster den over, så her det er væk. Efter noget tid, bare mod kort. Grenade out. Incendiary. Incendiary out. Hvad siger du, hvor du har den ind? Der er vinden, der er kæft. Nice. Fire in the hole! Grenade! Er det sådan en mundvæg? Bare så close af væggen, så kan jeg lige fuck, når du kan høre dem. Ja. Double locks. Skal du komme med nu? Nå, det er jo til over. Ja, jeg kører, jeg kører langt. Smoking! Sindssygt. Hold. What? Thanks. Har du CT? Ej, sindssygt. Godt hold. Tak. One way. For du vinder ham igen. De insisterer godt nok på krigen. De vil godt nok smage på den. Smag på kærligheden. Så godt nok på Let's go. Jeg rørte ikke det, Jess. Jeg er død. Det er ikke dig, min mit. Det er mig. Jeg er ked af, Marker. Throwing fire! Incendiary out! Throwing fire! Smoke! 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 Incendiary out! Okay, no. Nej, men han piker bare helt. En mere pump maps. Throwing flashbang! God flash. Langt. Jeg er ikke over i no. Den er bare 5 HP, man. Kommer jeg op i en skolepenge igen, Mike? Hvad? Åh, oh, nej, nej, så har jeg sagt noget. Åh, oh, nej. 2 og 4 på A. Move it, son! Det er 1 for lidt. Det er rigtigt. Det er boost. Eller vil du bare stå her og vente? Sådan den mand der. Så gå frem. Kom. Throwing a grenade. Flashbang. Kom
bare lægge den her bag. Throwing fire. Fire in the hole. Nu. Flashbang out. Fuck, den kom langs. Der er en. Åh, oh, der er to. Jamen, det sagde hun også i går. Der er to, eller? Der er to. Kom langsomt. Der er to under banana. Det kan hun ikke sige, bare boost, så. Til mad. Der er en oppe midt, er det ikke det? Står derude, Mings. Nice. Står derude, står derude. 100. Jeg havde ikke tid til at lægge rundt med endnu, så. Jeg synes, jeg må også kaste med granater. Nice. Der er en mere oppe lang. Ikke mere oppe lang. Pumpen er kort. Med bombe. Ja. Jeg er død. Åh, en med kort. Så får du mig? Jeg vidste bare, at jeg ikke skulle hjælpe dig. Gå sammen. Kør. Åh, hvor stork. Puh, er gutterne. Det skal ikke spille mig. Det er sgu da Soto der igen. Hvad smider? Jeg har ingen penge. Altså, jeg siger bare. Hvis åbner den og frøser. Jeg smider så fandme, så snakker jeg ikke. Jeg kan smide en penge. Jeg smider. Altså, de er bange for den der one-way. De er bange for den der one-way. Laying down smoke. Incendiary. De ved bare godt, at det står for Beta. Hvad er det for smoke, du har kastet i midten? Det var en fail. Og nu second. Ja, ja. Hvad fanden er det? Jeg er klar med det. En op apps, en op apps. Kæft, jeg er hvide, mand. Kommer også ud midt. Kommer op midt. Ja, jeg kommer kort. Han bruger du også selv af, apps. Ja, det er grineren, det der. Kort, to kort. Apps kommer ud nu, apps kommer ud nu. En med udenfor. En apps også. Hvor er du apps på balken? De er slidt. Bomb has been planted. Hvad laver du? Så står du bare og kigger på ham. For fuck. Hvad gør han med I? Jeg er ikke. Okay, vel kort. Er du klar til kode? Ja, det er ikke rigtig bare her. Ind i hjørne. Nice. Jeg ser bare, der er åbent hus på A. Øm his. Der er bare noget helt ud til dæmonen på benen. Jeg ved, han står ikke på sig. Så kommer der bare lige ind på sig. Og så står vi ind. Så tag den. Kom. Jeg kan lægge en til dig, hvis der er i. Det sagde jeg til en. Jeg har taget nogle molotov-granat. Nej, de er fint bare. Der er ikke nogen på blandt kryds her. Tre lopper. Granater er sgu bare dybt. Han bliver der aldrig. Jeg kan sidde med ham. Second. Åh, boiler. Ude boiler, tror jeg. Op i apps. En. Smoke, som flash ud. Flere apps. Apps helt frem nu. Ja. Helt frem apps. Jeg kan flash. Apps død. En apps død. Kort. Apps er kort. De er helt alle tre på. En balk og to kort. Nice, hold ind med pit nu. Der er en side, der er en kort. Jeg kan nok lige få en pointe, men det er også sådan. Kort sidst, kort sidst. Det kan godt være godt. Flash out. Side, right. Han er i smoke. Oh.
Nice. Det er bare der med hus og håbe. De er alle sammen ud. Det var fjus, ærligt. Nej. Ærligt, prøv at være. Lad det være. Nej, de kommer ind. Så kommer vi jo til alle mulige, så taber vi på den. Det gider jeg ikke. Alle med flash 31, de skal ikke nok til mig. Alle dem der ikke har højest af der, alle dem der ikke har over 60 på ingen skal. Alle dem der ikke har højest af der skal ikke snakke til mig. Alle dem der brødre skal lade kæft. Og alle dem der ikke kan få syv af min pige. Du er jo også en bror, dit fede sabel. Alle dem der hedder Rasmus, de går i seng nu.